Hey folkens, hvad så der? Lad os med den her. Igen, der skal vi spille en lille smule nostalgi, Mickey's Wild Adventure. Jeg har virkelig set frem til at sidde og spille det her spil her, Brun. Det her, det var rent faktisk en af de allerførste PlayStation-spil, der var, at jeg overhovedet havde. Og det er faktisk også et rimelig mindeværdigt spil, og der er muligvis nogen, der var der så, at der var, at jeg sad og spillede det på livestream, og det var Brun, der var, jeg havde lyst til at sidde og få mig nogle tanker omkring det igen, Brun. Der er virkelig, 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 virkelig mange ting omkring det her spil her, som det er, det har glemt. Men nogle af de ting, der var, at jeg blandt andet kunne finde ud af, det var, at spillet det er inspireret af gamle Disney-scener, som blandt andet den allerførste bane, det er Steamboat Willie tilbage fra 1928, hvilket er den klassiske sketch, som der er, de kan se her. Der er nok også synes rigtig, rigtig mange, som der er, der kan genkende det. Eller i hvert fald nogle af elementerne, som der er der. Det her spil her, det blev først udgivet i 1994 til Sega Mega Drive og en anden Sega platform, som jeg ikke kan huske lige nu. Og det var først 2 år efter i 1996, at der var det udkommet til PlayStation, hvilket der var, at jeg også spillede det på, og som der er spillet det på nu, godt nok på emulator. Men ja, you get the point. Hvis jeg ikke husker helt forkert, så var det rent faktisk også en af de PlayStation 1 titler, som det var, der forholdsvis hurtigt nåede at sælge Platinum. I den forstand, at der, det vist nok, Platinum det vist nok stadigvæk 1 million kopier. Men det formodede i hvert fald at sælge Platinum inden for PlayStation, ved jeg. Jeg ved ikke, hvor mange der var, det solgte inden for Sega-maskinerne, men jeg kan godt forestille mig, at der var, det solgte ret, ret godt, siden der var, de valgte at porte det over til PlayStation 1'eren. Men dengang, der hed det faktisk ikke Mickey's Wild Adventure på Sega-maskinerne, og Super NES kan der også nævnes, der hed det Mickey Mania, The Timeless Adventures of Mickey Mouse. Og årsagen til navneændringen, det ved jeg faktisk ikke. Det var sådan nogle ting, som jeg synes, det var sjovt at finde ud af først bagefter, sådan lige her, for der var, jeg skulle lave videoen, og så fører det af som smart effects lige her nu. Men det er nok allermest alt på grund af, at der er rigtig, rigtig mange ting og sager, som der er, at jeg fuldkommen har glemt omkring det her spil her. Og ligeledes også grunden til, at jeg var nødt til at sidde og spille en lille smule på livestream, grund hvordan det var, man spillede, hvordan controlsene var, miljøet, hvordan det var, at man overhovedet kom fremad, grund. Ikke at sige, at det her spil her, det er svært, men det var i hvert fald heller ikke 120% tilkendende. Prøv at lægge mærke til, hvordan det er, det sort-hvide effekten forsvinder nu, by the way, jeg found, de kommer tilbage. Det lagde jeg aldrig nogensinde mærke til, da der var jo mindre. Rigtig, rigtig super fed detalje. Muligvis mærke til, da i starten af den her bane her, der kunne man også godt se, hvordan det var. Den var sådan helt klassisk filmrulleagtig, og hvordan det var, der var næsten var lige ved at gå bonsalat i den. Det er sådan nogle dejlige små effekter, som der er ved det her spil her. Men ja, det her, det var faktisk en af de allerførste spil, som var, at jeg overhovedet ejede til min PlayStation, eller vores PlayStation. Jeg havde den jo trods alt sammen med min storebror. På det tidspunkt, der blev det ikke set som min PlayStation, men det var en ting, som var, at man delte. Og ja, det her, det er en af de, altså, vi skal tænke på, at det her, det er gode gamle PlayStation 1-tider. Og det her, det er nostalgi for alle penge og så videre. Og på det her tidspunkt, der havde man ikke så mange spil. Hvorimod er i dag, jamen der har du 10.000 millioner milliarder spil, som er, at du kan sidde og vælge imellem og sidde og nørde lige præcis, når der er, du har lyst. Om det er det så er konsol, eller om det er det PC, eller hvad det er, så har du altid spil, som er, at du kan sætte dig til at sidde og spille. Men på det tidspunkt, der havde du jo sjovt nok ikke særlig mange spil, så du var nødt til bare at sidde og spille og spille og spille det, som var, du nu engang havde. For mit vedkommende, der ejede vi, vi havde en Super Nintendo Entertainment System, en SNES. Og vi havde en PlayStation, men så som det var, vi havde en Atari. Men Atari'en, det var sådan en, som var, der kun blev taget frem en gang imellem nede fra kælderen af, og blev slået til sådan en anden TV. Men lad os bare sige, hos L, der havde vi den her SNES, og vi havde PlayStation. Og til PlayStation, der havde vi ikke særlig mange spil, hvis jeg da vil lige tæller fra alle de kopierede spil, som der var, vi fik senere hen, først et godt stykke tid efter. Fordi, lad os ikke lyve, der var pisse mange, som der var, der fik og lavede kopierede spil. Nu skal vi ikke lyve. Men det resulterede simpelthen i, at det var, at vi sjovt nok ikke havde særlig mange spil til vores PlayStation. Og det, at der var, du ikke havde særlig mange spil til din PlayStation, det gjorde, at der var, du altid selvfølgelig sad og spillede de samme spil igen og igen og igen. Og på trods af det her, det var en af de allerførste spil, som det var, at vi overhovedet fik, så har jeg faktisk aldrig nogensinde gennemført det, og jeg ved ikke, hvad det er, det ender med, eller noget som helst. På dem, der var, der så livestream, der fortalte jeg også, hvilken bane det var, at jeg
var den bane, der var, at jeg havde sådan noget længst til, da der var, jeg spillede det, da der var jo mindre, og jeg formodede rent faktisk, at jeg skal komme videre fra den bane, da der var, jeg sad og livestreamede, og så ellers ikke kom videre derfra, på grund af, jeg tænkte, det vil lige gennem til en anden god gang. Jeg ved ikke, måske en livestream eller andet, så skal jeg i hvert fald nok lige huske at lægge en film op omkring det, eller inde på Facebook, men det her, det var en af de spil, som var, jeg aldrig nogensinde gennemførte, da der var, jeg var lille, og det siger rimelig meget taget betragtning af, at når det er, man, når det er Disney, når det er det Disney, og når der er det PlayStation 1, nu skal jeg selvfølgelig ikke disse konsollen eller noget som helst, men så burde man måske forvente, at der er, at sværhedsgraden den er tonet en lille bitte smule ned, eftersom selve det publikum, som der er ens største målgruppe, ikke er så gamle. Men alligevel, der det her spil her, det kan faktisk stadigvæk formå at være forholdsvis udfordrende. Hvilket er, at jeg synes, det er rimelig imponerende. Altså lige nu, der synes jeg, at det er vildt sjovt, og det har stadigvæk en kæmpe stor værdi at sidde og spille det lige her lige nu, og jeg har så mange minder omkring det virkelig. Men også endnu mere det, at jeg sat og spillede de samme baner. Åh, fuck, nu er jeg ved at dø. Jeg sat og spillede de samme baner om og om igen. Det er lige for det er, at jeg kender dem frem og tilbage. Der døde jeg simpelthen cheap death. Men ja, jeg kender de her baner frem og tilbage virkelig. I hvert fald de aller første baner, dem kender jeg fuldkommen. Og jeg kan jo sådan, hvad skal man sige, hemmelighederne, sådan så der, du kommer hurtigt igennem og så videre. Hvilket jo naturligvis skyldes det er, at jeg aldrig nogensinde er blevet færdig med det her spil her. Jeg har aldrig nogensinde set slutningen eller noget som helst. Så det har jeg altid synes, det var lidt spøjs, at det er, at det sådan er så svært. Jeg ved ikke, om det er mig, som der bare er en fucking noob til det, eller om det er, at det decideret er svært. Det må I, vil jeg bedømme. Men lige sådan nu, sådan så jeg lige husker at spørge omkring det, har I nogle minder omkring det her spil her? Har I ejet det her spil? Hvilken konsol har I ejet det til? Grunden, jeg vil formode, at de mennesker, som der er, der ejede det her spil, de havde det til Sony PlayStation. Og det skyldes simpelthen af, at af hvad det er, at jeg ved, jamen så var Super Nintendo'en ikke så udbredt her i selve Europa, eller i hvert fald ikke i Danmark. Det var mere PlayStation, som i hvert fald havde rigtig, rigtig godt fat her i Danmark, eller i hvert fald af mine venner og omgangskreds. Så derfor der vil jeg godt lige vide fra jer af, har I ejet det her spil? Og hvis ja, til hvilken konsol? Og for guds skyld kan jeg ikke lige dele jeres bedste minde omkring det her spil her. Brunt er altid så dejligt, at gå tilbage til de her spil her, og så finde nogle gamle minder, og prøve rent faktisk at finde og møde nogle mennesker som her, der har sådan de samme gode, gamle, nostalgiske ting og sager og snakke omkring. For mit vedkommende, lige præcis den her del her af banen, den har altid forvirret mig. Der var en anden, der var forvirrende. Og dengang, da der var jeg jo mindre, der kunne jeg ikke rigtig, jeg kunne ikke sætte fingeren på, hvad der var, der var mærkeligt ved det. Og nu kan jeg selvfølgelig godt sætte fingeren på det. Hvilket naturligvis er, at den søjle, som det er, du går rundt omkring, den er tredimensionel. Hvorimod, at Mickey stadigvæk er todimensionel, og platformen, de træbrikker og kasserne, som der hopper og alt muligt, de er tredimensionelle. Og det ser mildt set ret, ret mærkeligt ud, også med, at de her... Hvad fanden nu, de hedder? Jo, flagmus. De rykker også rundt på sådan et lidt ala tredimensionelt plan i den forstand, at de også bevæger sig i dybden. Men når det er, du kaster noget, prøv at se, så kan man ikke se projektilet, som det er, det kaster. Du er bare nødt til mere eller mindre at være på samme niveau som dem, og så kast, og så hvis det er, du heldig, at det er, du har været på det rigtige niveau, så falder de omkuld. Men du kan ikke se det, som det er, du kaster. Det har altid set mærkeligt ud, du gør det stadigvæk. What the hell? Altså, det er sådan lidt det, når det er, at man går tilbage til et gammelt videospil, så er det sådan, så kan man meget bedre forstå det. Og det med, at sværhedsgraden, den er rimelig top-tunet, og det her med, at der var nogle ting, der var spøjse dengang, der var, at der var, at jeg var mindre, som jeg ikke rigtig kunne forklare, som det er, så kan forklare nu, det giver faktisk en forholdsvis stor sådan, hvad skal man sige, genspillingsværdi, eller en værdi eller lyst til at gå tilbage til det her spil her og spille det igen. Mine damer og herrer. Emulator, den gider mig ikke lige nu. Shit. Så er jeg lige straks tilbage igen. Hvis det var, jeg skulle nævne et minus ved at sidde og spille på emulator, så burde det nok være det her. Det sker jo til, at det crasher, og det sker dermed også, at det glemmer, hvad det er, jeg sidder og snakker omkring. Så nu er jeg fuldkommen målløs. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal sige. Anyway. Jeg ved ikke, om det er, jeg har snakket om det lige før. Men angående om det her spil her, det stadigvæk har en vis spilleværdi. Så
taget betragtning af, at hvis det er, det udkom i 1996, så det er 2014 nu, så spillet mange år gammel. Sådan alt i alt. Om det er, det stadigvæk har en værdi ved at blive spillet, og førhen, da der var, at jeg var mindre, der havde jeg vildt svært ved det her spil her. Virkelig svært. Og selv den dag i dag, der er det faktisk forholdsvis svært. Brun, du har 4 liv, og så eller du har 4 liv per liv, det kan man ikke rigtig sige, og så har du vist nok 3 eller 4 liv i alt med de 4 liv. Så lad os i hvert fald bare sige, at når du har mistet alle dine liv, så by the way, der er det en lille bitte hemmelighed, der skal lige hurtigt nævne. Prøv at se her, du kan vælge at gå ud her, ligesom der er det meningen, eller så kan du vælge at gå ind igen, og så wow! Så vælger den at køre længere op. Hvad nu det her, så får du en lille bitte hemmelighed, så bliver du lidt hurtigere færdig med banen. Så nogle små secrets, men lad os med have den. Men spillet, det har stadigvæk faktisk en forholdsvis stor spilleværdi, taget på trækning af, at det er så gammelt, som det er, det nu end engang er. Hvilket er, jeg selv synes, er rimelig overraskende. Altså, det kan godt være, at jeg er en rimelig nostalgia-faget og alt muligt andet. Og at jeg måske sætter lidt for meget pris på gamle videospil. Men lige præcis det her spil her, det har sat en stor genspillingsværdi for mig. Og jeg ved ikke, om det er lige så meget grafikken, synes jeg selv, at den er... Grafikken der, synes jeg faktisk, den er rimelig god, taget betragtning af, at det er PlayStation. Det er ikke det bedste, men det er helt sikkert ikke noget af det værste. Animationen, den er flydende, alting det sker flydende, og alting det... Altså, hvis jeg med kigger på det her logik for kavlehøns, skulle jeg til at sige, Gud og enhver mand kan se, at det her, det er Disney. Og det er jo det, som der mere eller mindre er meningen med spillet, det er, at de personer, som er, der sætter sig ned og spiller det her, de ved, det er Mickey Mouse, det er Disney, det er børnevenligt, det er klassisk tegnefilmsnostalgi. Og den følelse, den får den 120% igennem. Også endnu mere, at bare det, at den henter inspirationen fra de her gamle scener her, som der er rent rigtig mange af os, vi kender. Det var bare endnu bedre. Så nu er jeg blevet låst inde, og så går vi herind, og så sådan et and plus Bluetooth minus sav er lige med. Det ved jeg ikke. Oh nej, the mad doctor. Og så skyder vi ham, og så kaster han med nogle ting og sager. Og det skal vi ellers bare blive ved med, og så vinder vi automatisk på den måde. Hver gang der er, han stønner, så rammer man ham. Man er bare nødt til at vente en lille smule, hver gang der er, så ikke lige ligefrem verdens mest hardcore boss fight, så bum, så vandt vi over ham. Og så, hvem finder vi så her? Vi finder vores gode gamle kammerat. Pluto! Nå, mine damer her, jeg skal ikke sidde og spille det her spil her allerede for meget, på grund af ender bare med at sige og alt muligt andet, og bare gentage mig selv igen og igen og igen. Men I må selvfølgelig gerne efterlade som sagt en kommentar ned i kommentarfeltet, hvor der er skrevet, hvorvidt dage jeg har haft det her spil her, og hvad for nogle mindre dage jeg har haft omkring det. Anyway, jeg elsker at sidde og spille det her nostalgispil her, for jeg bruger det for alle de der gamle tanker der tilbage, plus at det er rart at få noget original gameplay på YouTube, i stedet for sådan noget 1080p Full HD, Call of Duty Black Ops 2. Alt muligt andet crazy shit, som det er, vi alligevel har så meget af. Men selvfølgelig, der må godt like den her video her, hvis du godt kunne lide den. I må selvfølgelig også godt dislike den, så længe I bare fortæller nede i kommentarfeltet, hvorfor det er, I disliker på den. Hvis der var, du ikke kunne lide filmen, jamen, du altså fortælle mig, hvorfor der var, du ikke kunne lide filmen. Du må selvfølgelig også godt favorite filmen, plus det er, deler den, så virkelig tusind tak for det. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube channel for lækker godt dansk gameplay, nostalgi, postbox og alt det her tjulabumbang, der jeg laver. 1937, Moose Hunters. Det må vi få kigget på en anden gang, men selvfølgelig også husk at hoppe ind på min Facebook-side, Lasse med Hatten, hvor det er, at jeg vil give besked, når jeg begynder at livestream, eller alle mulige andre ligegyldige ting. Så der må jeg selvfølgelig også godt huske at gå ind og like. Men med det sagt, så er der ikke så meget mere at sige. Så, høj, folkens. Hey dude, tusind tak for at se den her video her færdig, eller spurgt frem til slutningen. Jeg håber, den var god. Hvis du klikker her, kan du få sendt til en af mine nyeste videoer. Hvis du klikker her, kan du få til min kanal, hvor du kan se en bedre oversigt over mine videoer. Og sidst, men ikke mindst, kan du klikke her, eller på abonner-knappen, for at se, hvornår jeg lægger nye videoer på YouTube. Igen, tusind tak for at se mine videoer.